1. 2. 1. En rigtigt. Så er man ikke op. 3. Det må være 1, 2, 3. Er det rigtigt? Nice! 1. 2. 1. Fuck! 2 rigtigt. 0. Syg. 0. Se her. 2. Fuck. Rigtigt. Fuck! Du må vælge, hvilken rulle du gerne vil have. Snupper den der. Tap kampen. Så tak bro.